folkens. Jeg har lige sat timer på, og vi spiller lidt mere Knack, tror jeg det hed. Eller sådan noget i den stil. Men hvad er vi nødt til? For helvede. The bitches. Tag kassen. Og så er jeg gigantisk, mand. Det er vist også en væg, jeg kan smadre det her, hvad er det? Jo. Shit. Okay, farlige robotter, var farlig. Ja. Sten. Roll it out. Rolling. You see me rolling. My heating. Pick. Yay! Nå, sikkert fine små biler der. Jeg troede det ikke. Det er Cannibal. Vi får ringe til det. Ja, kan jeg smøre noget? Nej. Næste. Ej, det er bare... Hvad så? Kan du også? Nej, det kunne nok ikke til at stå og heller ikke regne med. Det ikke. Nå, men problemet er, at jeg skal med bil. Shit, du kan skyde dig. Og så tror du på sej i det. Og så tror du på sej. Og ja. Shit, jeg bliver bange. Jeg bliver bange. Shit, jeg skyder godt nu. Hvor fanden? Jeg troede lige. Og jeg er ked af, hvis der er nogen, der presser ind. Jeg er ked af, hvis der er en, der presser ind. Ja, han presser nok helt vildt. Bare kom ind. Men jeg optager faktisk. Luk døren helt. Ja, min ven Jonas er lige kommet på besøg. Fuck ja. Au. Hvad fanden var det nu med? Down. Okay, så tager vi lige de her ting. Okay, de larmer jeg nu. Der var ikke noget. Charlotte. Undskyld. Så kan du lade det.
nakker alle de små fede robotter. Er du så tilfreds? Ja, sådan. Ja. Nå, Victor. Synes du stadig, jeg er for lille? Så doktoren skal åbenbart med alligevel. Men du vil gerne have ham med. Og det samme gælder for Nak. Fuck, jeg hørte ikke, hvad hun Sikke en sagde. fin forestilling, doktor. Ja, Nak skal der med på ekspeditionen. Jeg ved, hvad Charlotte havde ment om Nak, hvis hun var her nu. Kom, doktor. Lad os gå. Ja, men Tino stille, jeg optager faktisk. Jo, de kan. Jo, de kan. Jo, de kan. Wallah, de kan. Du taler ind i den her. Ja. Gider du bare holde din fede kæft? Skynd Der er dig lidt, stadig vi har 7 ikke minutter hele tilbage. dagen. Hey, doktor. Tak fordi du tager dig af min nevø. Han bliver så hurtigt stor. Ærligt talt, Ryder, det var nemmere, da han var yngre. Nu er han ved dit og dat og diskuterer alting. Det er noget af en prøvelse ind imellem. Du har vist brug for en pause. Hvad, skal jeg ikke tage ham for dig et par dage? Du tager ham bare. Lukas! Så er det bare os to igen. Vi bør stadig kunne se sporene fra goblinernes kampvogne, så hold rigtig godt øje. Men vi ses. Nej, altså ikke til jer. Altså til flyet. Nå, Nak, så begynder eventyret. Jeg glæder mig. Nej. Nå, ellers skulle jeg ikke bare flyve. Nå, min skat. Så flyver vi. Det er Highlandsklipperne. Til styrbord. Der er kampvogne. Det er den gamle klippemine. Der er stort derinde. Tunnelen er meget lang. Det er ikke til at sige, hvad goblinerne pynser på. Lad os lande og se nærmere efter til fods. De har barrikaderet indgangen ganske grundigt. Vi må finde en anden vej ind. Det går hurtigere, hvis vi deler os. Måske nord, øst og vest gennem skoven. Vi tager skoven. Kom så, Nak. Jeg er på vagt, Nak. Skoven er fyldt med farlige væsener. Seriøst. Farlig væsen i en skov. Det var god. Hvad fuck er det for en? Hvad fanden laver du i en skov, mand? Det må også være kamp til at være i en skov. Nå, oh shit. Ja, fuck, det er flot. Se, det er en gammel bygning med nogle relikvier. Au! Hvordan fanden kan det lade sig gøre en lille myre? Og så er der også en fugl, der vil til angreb. Lol. Nak, de fælder er tegn på, at der er gobliner på spil. Se dig for. Det er du nok skyder, din lille krisefugl. Er det en gobling? Okay, hvor er den grim.
det en goblin? Hold kæft, hvor er den grim. Au. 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 Er det en goblin? Hold kæft, hvor er den grim. Au. Er det en goblin? Hold kæft, hvor er den grim. Hold kæft, Jonas, du er også grim så. Au. Er det goblinger? Hold kæft, hvor er de grimme. Hvor er hun død, mand? Au. Vi har lejrbåd. Hugga. Au, min fødder. Det er barnemad. Er det goblinger? Hold kæft, hvor de grimme. Og Tobu lige pludselig. Nå? De opgraderer sig, hva'? Nå, han kommer og skide på mig. Au! Ikke på den måde skide. Så der. Det kan du godt at vide, hvordan det går, Jonas. Jeg gad ikke. Dø, det. Jeg døde ikke. Ikke til dig, jeg tager ikke til dig. Nej, hold nu bare din kæft. Au! Wow! Skyd efter hinanden på sig. Hold kæft, hvor I var dårligt til at ramme. Au! Jeg har lige kigget, halløj skat. Åbn op for mig. Au! Er det en goblin med bue? Kæft for en krim. Nå, vi går videre. For helvede, for det styrer der ikke. Du kunne ramme mig. Er der bare Lego-klodser midt ude i en skov? Luk din numse. Jo, tak for det. Doktor, jeg har fundet en anden indgang til minen. Godt klaret, Nak. Vent lidt. Jeg er på vej. Mine. For 100 år siden gravede de disse tunneler på jagt efter relikvier. Jeg tror også, det var alt for den her episode. Så vi ses. Bye bye.